3, 2, 1, action! Velkommen til Rød Stue, sæson 2. You need to talk in the mic. Jeg kunne ikke høre det. Okay. Prøv igen. Og action. Velkommen til Rød Stue, sæson 2. Sæson 2, simpelthen. Det er sindssygt. Altså, vi har fået opgraderet udstyr. Ja. Tak til Dansk Ungdoms Fællesråd for at sponsorere. Ja. Det her er virkelig, virkelig fedt. Altså, det lyder lækkert og ser forhåbentlig også super lækkert ud på kamera, og det er fedt. Altså, sådan, det giver en fed følelse, ikke? Vi har glædet os sygt meget til ligesom at komme tilbage og være sådan, nu er vi der. Men vi kan vel lige så godt bare komme til i gang. Ja. Fordi jeg tænker, jeg har noget med til dig. Ja. Og den ene nyhed, jeg har med, det er, at det er hele det her SUF-split fra Enhedslisten. Ja, som jo har været... det har taget tid for at ramme medierne, efter splittet ligesom skete, men det viste sig mest at være, fordi Pelle Dragsted, han ikke rigtig havde lyst til at udtale sig. Ja. Og så tænker jeg, at jeg kunne rigtig godt tænke mig, at vi kommer til at snakke noget af det her valg, som kører lidt for tiden. Så jeg har taget noget med omkring Folkelisten for Fred og Velfærd, som ligesom har været lidt i gang. Og vi har jo snakket lidt om på forhånd, at vi vil godt ligesom bruge en del af det her program til at snakke om, hvad foregår der omkring valget. Ja. Men det er ligesom det, jeg har taget med. Ja, jamen, altså, ligesom dig, så har jeg også taget noget med om valget. Specifikt lige noget omkring Aarhus, og hvad de laver der, men det er jo heller ikke en hemmelighed, at vi jo faktisk også stiller op her i Vejle, hvor vi optager fra. Ja. Og hvilket også lidt er derfor, at det også har været en lille smule downtime, fordi vi er jo nogen, der har haft travlt, kan man sige. Det har været travlt. Ja, det har der. Så derfor så... men det skal vi også snakke om. Så vi skal både snakke om hvad de laver i Aarhus, hvad der trækker på dem, og også hvad der trækker lidt på os i Vejle, og også hvordan det er at føre en valgkamp, og specielt sådan som et nyt parti på venstrefløjen, eller nyt lokalparti. Altså, hvad fanden det... Altså, fordi det er jo sådan lidt, hvad er der ved siden af Enhedslisten, ikke? Eller sådan, hvad er venstrefløjen til venstre for Enhedslisten? Ja. Og det er jo lidt der, vi er. Ja, det er præcis. Og når vi til sidst, så skal vi også lige slutte af med at snakke om en blokade, som jeg har jo snakket med en før nede ved havnen i Aarhus. Jeg har simpelthen formået at få vildt mod en blokade mere, som også fandt sted i Aarhus, op ved Randersvej og op ved Nobelparken. Ja. Og der var Randersvej krydser med omfartsvejen. Altså igen må man jo bare sige, man kan få meget medieomtale, hvis man er et 10 af sine bedste venner, der sætter sig på en vej. Lige præcis. Så og lige ved universitetet. Men den kommer vi også til at snakke lidt om. Det tror jeg bliver rigtig, rigtig spændende. Det glæder jeg mig til. Men skal vi få startet på det? Ja, lad os gøre det. Jamen, den første nyhed, jeg har med, det handler om, at SUF er splittet fra Enhedslisten. Og det har været sådan lidt en SUF-holdet årsmøde. For dem, der ikke ved, hvad SUF er, så er SUF i virkeligheden er det jo den største revolutionære organisation i Danmark, baseret på antallet af medlemmer. Ja. Det står for Socialistisk Ungdomsfront. Ja. Det kan godt være, at vi lige skal smide deres hjemmeside i fordi den her er så ikke SUF, men den hedder Unge her. Der er den. Der er hjemmesiden. Og nede i... Eller nede i description. Men SUF, eller Socialistisk Ungdomsfront, de har holdt stormøde her for nogle uger siden. Mm. Og et af de store punkter, eller det centrale punkt, der skulle behandles på det stormøde, det var spørgsmålet om, hvorvidt man ville bryde med Enhedslisten, eller man ønskede, der var lagt op til en ny samarbejdsaftale, og man ville indgå en ny samarbejdsaftale med Enhedslisten, eller man ønskede at i virkeligheden at forkaste samarbejdet og bryde med Enhedslisten. Ja. Og der valgte man med rimelig stor, du var til stede, rimelig stor flertal, og sige, vi tror ikke længere på Enhedslisten som et revolutionært projekt.
Jeg mindes, der var nogen af 50 stemmer for at forkaste samarbejdsaftalen, og en 13-agtig imod. Ja. Og det skal også siges, at til det stormøde var det også, stormødet var ligesom en ekstra dag lagt på, hvor vi brugte hele dagen på egentlig bare at behandle det her, det her forslag, og hele den her problemstilling, som jo lidt har ulmet i SUF, og i Enhedslisten i faktisk de sidste håndfuld år, eller ikke... De sidste 10 år. I hvert fald. Siden at der er splittet fra SUF, ikke? Jo, og man kan sige, i Enhedslisten har der jo været, hvad kan man sige, det samme split, som man så i Enhedslisten, værende i Enhedslisten, så man jo i ungdommen splittet ud i 2 forskellige organisationer, ikke? Altså i RGU og i SUF. Ja. Og lidt på samme måde som Enhedslisten nu ved sidste stormøde sådan lidt endeligt kylet Rødt Venstre under bussen, og sådan vil jeg nok sige endeligt forsejlet deres sådan vej. Jamen, lidt på samme måde så valger man også fra SUF's side nu at sige, vi tror ikke længere på Enhedslisten som et revolutionært samlingsprojekt. Og det synes jeg faktisk, at vi virkelig også vil, altså som en, der jo så også var på stormødet, så vil jeg også sige, at det var faktisk at det var en spændende og hård beslutning, og der var rigtig, rigtig mange facetter til det, og specielt sådan, altså der er jo nogle lokalgrupper, hvor at SUF og Enhedslisten, de deler lokaler, og ikke at nødvendigvis det vil ødelægge det, men at man var bange for, om det kunne sætte en kæppe i hjulet på simpelthen altså en sådan materielle situation i forhold til, hvad for nogle lokaler har vi, hvad for nogle muligheder har vi, og man var bange for, om det kunne... Og det er jo en helt konkret, praktisk problemstilling, og meget forståeligt, men selvfølgelig også ærgerligt, hvis man sådan skal have en samarbejdsaftale, som man ikke rigtig har lyst til at skulle have, på grund af en sådan økonomiske omstændigheder, altså, ikke? Ja, altså det svarer til at blive med din kæreste på trods af, altså fordi du ikke kan overskue at finde en ny soværelse. Ja. Men udover det, så gik vi jo faktisk fra altså den beslutning med, som sagt, et ret stort flertal af folk, der stemte for splittelsen, men også med en ret stor optimisme. Altså, der var en glæde ved, at nu kunne man lave noget, uden at man havde sure mor, der nogle gange hævde ind i ørerne. Altså, at vi rent faktisk kunne gå ud og lave noget rigtigt. Altså, vi fremad kan gå ud og lave noget rigtig revolutionært arbejde, og være en slags samling på venstrefløjen, og være en slags problembarn i politik, sådan uden at der er nogen, der træder sig over tæerne, når vi gør det. Altså. Og det synes jeg faktisk var, altså, og det har jeg stadig, at det er super spændende fremtid, som SUF går ind i. Ja, og det er jo heller ikke nogen hemmelighed, at SUF har været presset i mange år. Mm-hmm. Så det er der, jeg tror, der er sådan lidt en forhåbning om, at det her, det ligesom bliver beslutningen, der gør, at man rejser sig som fugl fønix, eller sådan genopdaget sig selv. Men rejser sig igen, og sådan finder ud af at stå på sine egne ben. Men man kan sige, der har jo været enormt mange positive, når man har ligesom meldt det ud, der bliver meldt ud på de offentlige kanaler, har der været enormt mange positive tilbagemeldinger. Altså rigtig, rigtig mange, særligt ældre kammerater, og folk, der har været i nærheden af SUF, der jo har sagt, fuck, hvor er det fedt, 1000 mange gange tillykke, hvor er det rart, at der endelig er nogen, der ligesom stopper det, ikke? Men det efterlader jo, tænker jeg, et sådan et hul, i og med, at altså, det er jo sådan, når vi nu er i en situation, hvor Enhedslisten som sådan et revolutionært samlingsprojekt endegyldigt er brudt sammen. Altså, hvor man kan sige, det er i hvert fald min analyse af det. Jeg tror ikke længere på, at Enhedslisten som revolutionært projekt kan genoprettes. I det er vi simpelthen sunket for langt ned i sådan noget Pelle Dragstedisme, sådan noget nationalromantistisk ny nordisk socialisme, der handler om, at vi bare skal have mere Coop, og vi skal i hvert fald ikke nationalisere Novo Nordisk. Og vi skal holde fast i datoer, og vi skal stadig have våben og politikken, de politiske udmeldinger er, at de politiske udmeldinger, det er, at vi skal bare, det Instagram-post, hvor Pelle drikker en øl.
eller køre i DSB-tog. Altså, jeg vil sige, altså, Mette spiser en makrelmad, men det er jo det, vi er ude i også med Pelle Dragsted. Altså, det er den afret af kommunikation, og når det er de beskeder, du sender ud, så får du også et politisk parti, der mimerer det. Altså, det er de vælgere, du tiltrækker, det er de medlemmer, du tiltrækker. Du forkaster ideen om, at man er et samfundsforandrende projekt. Man er derimod bare et kapitalistisk, et samfundsbevarende projekt, man skal bevare kapitalismen, men bare med et lidt mere humant ansigt. Ja. Altså en klassisk venstre-reforms... socialdemokrati. Det er jo det, eller sådan, det er socialdemokratisme i sin reneste form. Men det har altid også... måske skal vi også lige vende det, fordi jeg synes virkelig også, at det har... Jeg har ikke helt forstået den vending, fordi... Altså, det lyder... Altså, sådan, som jeg opfatter det, så lyder det bare som om... Og det er også min forståelse af det, at Enhedslisten bare har vendt sig til, at nu vil de gerne prøve at tage SF's stemmer, fordi altså, at de har haft et så stort hul på venstrefløjen, at hvis de bare tog sig sammen og var revolutionære og sagde de ting, som nogen som os mener, at så kunne de trække rigtig, rigtig mange stemmer, og flere stemmer, end de gør derinde nu. Og det er måske også, fordi jeg bare lever i en boble, men ja. Jeg tror, min analyse af det, det er, og det kan vi kan lave man kunne lave et helt program om, hvad fanden er der sket med Enhedslisten, ikke? Ja. Men min analyse er, og det synes jeg, det er jo også nogle af de ting, man bliver nødt til at lære, fordi parlamentarisme, den parlamentariske strategi, tror jeg ikke nødvendigvis er død med det her. Det tænker jeg ikke, den er. Men det kan vi snakke lidt mere om. Men det vi ser i Enhedslisten, det er den her med, at du får nogle centrale bureaukrater, særligt fokuseret omkring folketingsgruppen, men også folketingsgruppens ansatte partibureaukrater dernede af, som man kan køre i stilling som de nye folketingsmedlemmer. Så du får sådan egentlig den yderste, altså højrefløjen Enhedslisten, der på en eller anden måde får sat sig på den politiske magt ved at sidde i Folketinget, og muligheden for ligesom at hive folk igennem partiapparatet og forme partiet, altså omforme partiet indenfra. Men i høj grad er det sådan en, hvad kan man sige, man omformer partiet ved at embrace den her sådan lidt mere parlamentariske linje. Vi skal ikke råbe revolution, vi skal sige ting, som almindelige mennesker, de kan forholde sig til. Noget med at støtte velfærdens helte og nogle plakater med politibetjente og what do I not know. Altså sådan, det skal være bløde budskaber. Ja. Og når man melder ud som sådan en slags rødt SF, samtidig med, at du på det tidspunkt har et SF, der er i gang med at bryde helt sammen på baggrund af noget, man har solgt Dong og indgået et forlig omkring heldagsskolen, ikke? Så tiltrækker du alle de der folk, som før tænkte, de var SF'er, som tænker, jeg er der medlem med, jeg er der Enhedslisten. Men det er jo ikke revolutionære folk. Altså, det er jo ikke folk, men det behøver de jo ikke længere være, fordi partiets politik er jo ikke længere revolutionær. Nej. Og først, altså, du har en lille top, så får du udskiftet alle medlemmer, eller en største del af medlemmerne, og så ruller du bare ligesom alle de centrale dele ud. Altså, så ryger EU-kritikken og NATO-kritikken og din krav om revolution. Ja. Det er måske her, man skal fortælle om de der plakater, vi engang lavede. Altså. Det gør, fordi altså sådan, bagved det her ligger der jo også en hel masse sådan enkeltstående historier og anekdoter, ikke, som jeg også ligesom har lagt sten til på vejen til, at SUF og Enhedslisten lige blev splittet. Og en af dem har vi jo sådan været lidt hovedpersoner i. Fordi sidste folketingsvalg, var det vel? Der fik vi lavet nogle valgplakater sådan set i god tro i god tro. Altså for Enhedslisten, men sad simpelthen med deres budskaber fra deres principprogram, som vi også kunne stå inden for, som vi ligesom hængte op på valgplakater og hængte op i hele Vejle by. Og der havde vi jo knap nok givet hånd og gået hjem igen og før de ringede fra København. Før de ringede fra København og bare skilt og smeltet ud. Og ja. Og det er altså det er jo en helt anekdote i sig selv, eller sådan, fordi at efter de ligesom først havde trynet de unge mennesker, der sad i Aarhus og var sådan helt der er billeder af, vi klipper lige billeder af valgplakater, de er lige her. Ja. Så I kan se dem.
Good luck, Mathias. Særligt dem med revolution. Men efter de først ligesom havde ringet til Aarhus-afdelingen og trynet de lokale unge suffer, altså det der med, når der bare ringer en eller anden vigtig per, en sekretær, og bare råber en eller anden gymnasieelev, at hvis de ikke får dem taget ned, så risikerer de at ødelægge hele Enhedslistens valg. Og bare sådan, altså, jeg fik en nærmest gradfærdig ung kammerat i røret, der var sådan, kan I godt tage dem ned, eller sådan, Ja. vi kan godt sende nogen fra Aarhus, hvis I ikke kan overskue det. Og der sagde vi nej. Altså, Ja. og så tog vi den lige selv med Enhedslisten, ikke? Og det der jo, det bliver en lang anekdote det her, men det bliver godt. Det der jo så sker, når Enhedslisten de ringer, det er jo... You can't do that on camera. Hvad kan jeg ikke? Sorry. Bare for... Vi klipper, hvordan klipper vi det? Det kan vi ikke klippe. Det er fint. Det er fint. Ja. Sorry. Nej, men så ringede de jo så over fra København til mig. Og det er jo altid sjovt, når de ringer over fra København, fordi der fik jeg først fik jeg den store, og bål og brand, og kunne vi ikke lige, altså det kunne vi godt se, og det var helt galt. Og jeg var også sådan meget til, jamen, det var jo det, der står i jeres principprogram. Altså, vi har jo bare forholdt os til ord for ord, hvad der står i principprogrammet, og så har vi trykt det på en plakat. Og det var sådan, jeg tror, jeg på et tidspunkt fik sådan en, bare fordi det står i principprogrammet, så behøves man jo ikke reklamere med det. Man behøver jo ikke reklamere med sit principprogram til alle valg. Jeg tænkte, okay, crazy nok at have et demokratisk udtaget principprogram og sige, det behøves vi jo ikke reklamere med, at det står der. Det er jo sådan lidt skidt. Men jeg tror, efter jeg ligesom har sagt, det bliver jeg nødt til at smide op til ledelsen. Eller det tror jeg faktisk ikke engang, jeg gør der. Jeg tror faktisk, at vi bliver enige om, at vi ikke er enige. Men at jeg må lige snakke med mine folk. Så går der lige et par timer. Og jeg tror, at det der sker, det er, at det går op for dem, at de her valgplakater, de hænger i Vejle. Og man kan godt råbe og skrige, når man sidder over i København. Men uanset hvor meget man råber og skriger, så kan man ikke bare tage til Vejle og klippe 100 valgplakater ned, der hænger steder, man ikke ved, hvor er. Det kan ikke lade sig gøre. Så på en eller anden måde, så kommer det næste kald, det er så for en anden af sekretæren. Og det er en meget sukkersødt kald, jeg får der. Og det er jo, altså, kunne vi ikke godt, og være søde, og men, og vi er jo også, og venner, og hvad end det var. Og vi blev i hvert fald enige om, at TUFs nationale ledelse, de måtte tage stilling. Og det gjorde de dagen efter, og så bad jeg så om at pille dem ned. Og det gjorde vi så. Og så fulgte vi det jo så op med et sådan et intern Facebook-gruppe opslag, som virkelig rigtig tudopslag. Sådan en rigtig tudopslag, hvor jeg sådan, vi prøver bare at arbejde hårdt og hjælpe, og så får vi bare skæld ud. Og ja, og det er jo vi har taget det direkte fra principprogrammet, som vi jo troede var det højeste vedtagende dokument i partiet. Altså, men det gælder åbenbart ikke. Hvis man ikke ligesom bakker op om sit principprogram, altså hvordan ved vi så ud, hvad partiet mener, hvordan skal vi arbejde inden for det her? Og det var jo, vi kan jo godt afsløre, at vi havde måske tænkt lidt længere. Vi havde, end vi lige foregav. Ja. Vi havde måske ikke lidt godt vidst, at det her, det ville sende Enhedslisten massivt i brand. Og det gjorde det. Fuck, det brand. I en hel uge brændte Enhedslisten. Jeg ved, for mit vedkommende, jeg havde ikke tænkt mig, at det ville gå så vidt, som det gjorde. Jeg havde ikke tænkt mig, at de ville ringe på aftenen. men vi var selvfølgelig godt klar over, at vi måske var lidt en torn i siden på nogle måder. Det var altså... Men jeg tror... Det vil jo også sige, når tilbage til den her SUF-snak, fordi... Jeg synes jo lige, der er jo den sidste fine krølle ved det. Det var, at efter partibureaukraterne, de ligesom havde blandet sig i debatten, og det havde også været fordi, de havde været endt med at sige, at det var fordi, det var SUF'erne, der havde gjort det, og det var ikke Enhedslisten, men Enhedslisten har jo lokalautonomi. Så dagen efter, der gik vi ud med Enhedslisten Vejle, og så hang vi dem op som dem. Det er rigtigt. Og så satte vi det hele brand en gang til. Fuck, hvor var det smukt. Det var fedt. Ja, Men det var også, altså sådan for lige at smide en krølle på hele den her SUF-snak også, at jeg synes virkelig, det er synd, at det er den, fordi det er jo bare altså også en dråbe i havet, at der er også nogen, der har siddet med en falsk AK-47, som også fik skabt rammeseri, og nogle rigtig fede klistermærker, som opfordrede en lille smule til politivold. Vold mod politiet.
Og ikke fordi, at det jo altså var et klistermærke, vi har haft lignende lang tid siden, men fordi en eller anden højrefløjsmarker fik lavet et stort opslag omkring det. Men det er jo velfærdshelte. Ja, velfærdshelte. Men, og det har jo også bare været en hel masse historier. Og det, jeg synes, der er helt vildt synd ved det, er, at altså, der er jo selvfølgelig en masse sådan ideologisk skel, der er sket mellem SUF og Enhedslisten, men det, at SUF ikke har fået lov til at være et problembarn, uden at skulle få skæld ud internt, har gjort, at det har været svært at være SUF'er. Altså, fordi at man langt hen ad vejen, altså de sidste håndfuld år, har skulle tænke på, hvis jeg laver et eller andet, som jeg egentlig synes er fedt, og som måske er lidt provokerende på en lækker måde, eller er sådan lidt spændende, altså for eksempel også sådan en... godt eksempel også den der billige bolig eller boller på gaden, som er en super fed plakat, der blev lavet. Ikke fordi, at jeg mindes ikke, at Enhedslisten havde så meget mod den, men det var måske også lige lidt tidligt. Men hvis man kunne få lov at lave, altså men det kunne man godt få lave, få lov at lave, og det gør det fedt at være SUF'er, når man laver noget, som man godt ved, er pres citronen på en lækker måde, og det kan og jeg tror også, det vil sige, det var under de her store de her plakater, der så vi jo også, hvordan, altså det var ikke bare, altså vi sætter Enhedslisten i brand, men det der i virkeligheden skete, det var, at en kæmpe stor del af Enhedslistens bagland, de rejste sig imod den her opfattelse af, hvad der var en enorm, altså sådan, jeg tror, vi kalder det stalinistisk styring af partiets kommunikation. Fordi det er det kraftedme, når der ringer grænvoksne sekretærer og råber af 20-årige og fortæller dem, at de ødelægger hele Enhedslistens valgkamp, hvis ikke de retter ind og gør, som der bliver sagt. Og mod det, der rejser sig faktisk virkelig mange gode kræfter, der jo for mange vedkommende nu mangler et sted. Altså det er jo mange af dem, som jo blev skåret væk ved Rød-Venstre-exitet. Altså, ja. Det var jo også dem, som ligesom også tog vores... Ja, som forsvarede, at partiet selvfølgelig mener det, der står i principprogrammet. Ja, altså, som virkelig ikke burde være et hot take. det burde ikke være et hot take, men så når vi siger, jo, vi vidste godt, hvad vi lavede, men vi vidste også godt, at vi kaster en granat ind i et dybt, hvad jeg vil kalde det, dybt stalinistisk parti. Et parti, hvor et partibureaukrati har taget så meget magten, at de sådan set bare ignorerer, hvad partiets politik er, og så siger, nej, men vores politik er den, der gælder. Ja. Og så fuck, hvad stormøder eller kongresser har vedtaget. Nå. Nu har vi vist også... nu tror jeg nok om den, ikke? Nej, men det der jo sådan set, det er jo godt lidt vil lede over til, det er det her med, når nu Enhedslisten som projekt, revolutionært projekt, samfundsprojekt er brudt sammen, hvad gør vi så? Altså, fordi er det stadigvæk viable at forfølge det, man kunne kalde en parlamentarisk strategi? Altså, det er jo blandt andet en af de debatter, der har været, altså, som er på dele af venstrefløjen, hvor man siger, vi tror ikke på en parlamentarisk strategi. Jeg tror, mit take på det er, at med mindre der opstår sådan en spontan revolutionær situation, hvor lige pludselig en dag, så vågner vi, og så tænker vi, det skulle da i dag, at det er dagen, og gå ud i vores haveskuer, eller i mit tilfælde ned i min kælder, og så henter høtyvene, og så stormer Rådhusene, og Christiansborg, og Mærsk, og hvad ellers der er af magtinstanser i det her land. Så kommer der til at være en periode, hvor en større og større del af befolkningen ser sig selv som værende antikapitalister. Ser sig selv som nogen, der ønsker et grundlæggende opgør med det kapitalistiske system. Og i et land, hvor vi har det parlamentariske system, der kan man sige, hvis ikke det er vores parti, altså hvis ikke det er arbejdernes parti, der ligesom tager teten, stiller op til valg og gør det her, så kommer der sgu nogle andre. Der kommer andre, altså charlataner og chancers og hvad der ellers kommer, der tænker, yes, jeg kan bare lige sige de rigtige ting, og så kan jeg score i nogle fede folketingsjob, og så, altså, så jeg vil sige, at hvis man vælger ikke at forfølge en parlamentarisk strategi, så vælger man også samtidig at overlade parlamentet til nogen, som egentlig ikke er værdige til det. Altså til nogen, der bare ønsker at udnytte alle de gode arbejde, som man selv har lavet for at bygge en revolutionær, et kæmpe revolutionært subjekt op, der kan tage magten. Ja. Og det er der nogen, der gør. Det har vi jo gjort nu, jo. Det er nogen, der gør. Fordi vi vil godt kigge på, hvem har så stillet op til valg. Ja. Nu er det kommunalvalg, som ligger uden for Enhedslisten.
eller til venstre for Enhedslisten. Og i Midtjylland, der stiller de op med Folkelisten for Fred og Velfærd. Og det er sådan et samlingsprojekt, der består af Kommunistisk Parti og Dansk Kommunistisk Parti og Fri Grønne og Rødt Venstre. Hvad var det, du sagde, det bestod af? Ja, de bestod af Kommunistisk Parti, Dansk Kommunistisk Parti, Fri Grønne og Rødt Venstre. Og de har blandt andet lavet, det er den her nyhed, jeg tog med af, de har lavet en protest foran den kommende USA-base ude ved Karup flyvestation, som sådan en opfølgning på de her kæmpe store baseprotester, der har været i befolkningen. Og nogle af budskaberne, det har blandt andet været sådan noget nej til fremmede soldater på dansk jord, og krav om, at baseaftalen, den ligesom skal opsiges, eller sådan, med krav om, at vi i stedet for skal være en fredelig nation. Ja, og vi har jo i første sæson også snakket en del om de her baseaftaler, om hvor fuck de er, og hvorfor de er så fuck. Og man kan sige, en anden del, det er jo den her, hvad kan man sige, nye aftale om, at man bare kan sætte almindelig lov ud af kraft, når det for eksempel handler om, at man skal bygge militæranlæg eller våbenproduktion. Og det er jo sådan lidt, altså så skal der ikke længere partshøres, eller laves miljøvurderinger, eller noget som helst. Så åbenbart så mener man, at når der skal sættes en vindmølle op, for at forhindre den globale opvarmning, der ikke bare truer os i Danmark, eller den danske stat, eller hvad fuck man prøver at formulere, den danske kapitalistklasse, fordi det er vel egentlig det, som vi er bange for. Lad os sige det, vi ejer ikke en skid, så hvad er det, vi er bange for, at der er nogen, der kommer og tager? Altså, det handler bare om, at der er nogle kappesvin, der tænker, at der ikke er nogen, der skal komme og tage deres ting. Og så er det meget fedt at have et militær, som når man tænker, de har sgu da noget meget fedt olie nede i Irak. Kunne det ikke være fedt, hvis det var vores olie? At så kunne man lige sende dem ned. At det er jo ikke, altså, ideen om, at det er sådan et dansk forsvar, fuck nej, det er kapitalklassens forsvar. Men det kan man så godt, altså, for ligesom at opretholde kapitalklassens krigsvåben, der kan man godt sætte alle aftaler ud af kraft, og alle sådan demokratiske regler. Men for at forhindre global opvarmning, fuck nej. Altså, vindmøller, det kan vi ikke på nogen måde, vi kan ikke prioritere en grøn omstilling på nogen måde, der minder om, at man mener, man kan bruge 5% af bruttonationalproduktet på militær. Det er så sindssygt. Ja. Altså, det er 16% af statsbudgettet. Det kommer så meget på. Fedt. Men det har der været. Hvad har du med? Jo, men altså, igen, også mere valg, jeg har jo, det er jo så mere kommunalvalg, det kan jeg forstå, at det var regionen, der stillede op til den der, for også lige at knytte en kommentar til det, altså det er jo, hvis man måske lytter til det her, og tænker sådan, der kom en eller anden ny Hugum-sang om at gå imod forsvar, og tænker, endelig nogen, der siger det, der er nogen, der rent faktisk står ude og protesterer mod altså opbyggelsen af forsvar, eller opbyggelsen af militæret, ikke? Så jeg vil bare opfordre til, at man også, det, altså, fordi man kan godt lidt føle sig alene som er den eneste, det altså, kan man virkelig godt. Når ingen i Folketinget, altså også apropos på parlamentarismen. Selv Enhedslisten siger mere oprustning. Lige præcis. Altså sådan i regeringen, der kan vi ikke regne med, at der kommer en stopklods for oprustning. Så vi bliver nødt til at gå ud og råbe, ikke? Som folket og som underklassen, ikke? Men videre fra det, så men Kommunistisk Parti i Aarhus, de stiller også op med en række kandidater, og for det første nogle rigtig dejlige mennesker, men det er også lidt sjovt at høre, ligesom, hvad de går rundt og argumenterer for derop i deres kamp, fordi kommunalvalg i at være forskellige kommuner og lagt forskellige ud, at så har de ligesom nogle forskellige ting på dagsordenen. Og det de jo blandt andet slås lidt med, det er altså udvidelsen af Industrihavnen, og at helt klart noget vi jo altså som der er jo, det er jo sådan noget der er blevet for det første protesteret rigtig meget mod tilbage for 1,5 år siden i maj 2024,
fordi det simpelthen er en super træls udvidelse, som ikke har set, altså som bare set bort fra miljørapport og en lokalplan, og i det hele taget bare har været altså noget, der har fokus på en udvidelse til formål for kapitalismen, og også til formål for at kunne gøre det til en måde at fragte militær igennem også. Altså sådan mere effektivt. Altså det er en militærhavn, man gerne vil også blive ikke? På det tidspunkt, der dem, der ligesom indgik for livet om ligesom at lave havnen, eller udvide havnen, var jo Socialdemokratiet, SF, de konservative og Venstre. Og specielt i kraft af det, vi også sagde tidligere, at SF, de jo også mere højdrej, ligesom alle de andre. Altså, det er også interessant at se dem på det her, ikke? Men det er en af de ting, som de ligesom også slås med der. Udover det, så er det selvfølgelig, har de selvfølgelig også velfærd, som alle mulige andre steder også kigger på. Og simpelthen både kigger på egentlig noget, der er måske også interessant at snakke om, fordi der er jo den her budgetlov, som jo har både været en lille opdagelse for mig, sådan synes jeg flere gange faktisk, fordi man glemmer lidt, det hele tiden eksisterer, men budgetloven lægger jo ligesom et loft på, hvor meget hver enkelt, eller hvor meget kommunerne til sammen ligesom må bruge på, altså både sådan på velfærdsudgifter, og er egentlig en af hovedårsagerne til, at man ligesom bliver ved med at skære ned i velfærden. Man kan sige, det er jo sådan lidt the little dirty recipe for, hvordan man som regering styrer kommunerne. Fordi i virkeligheden, så kan det da godt være, at der er nogle kommuner, hvor borgerne beslutter sig for, at de godt vil have mere velfærd, og at man ikke lige synes, at det der, man kører inden fra borgen, er mega fedt. Men så har man den her lille budgetlov, som sikrer, at hvis du som kommune forsøger at hæve skattegrundlaget, eller du forsøger at bruge flere penge for velfærd, så kommer der en kæmpe straf. Altså det er jo et indgreb i den kommunale selvstyre på sådan et, altså det er jo sådan et trickindgreb, hvor man siger, jamen, så er der nogle penge, I ikke får. Så hvis I udnytter den her demokratiske ret, der er skrevet ind i grundloven til at styre frit i kommunerne og selv ligesom bestemme, hvordan I vil budgetlægge og hvad skatteprocenten skal være, så er der straf. Så det er jo sådan en, hvordan kontrollerer man og styrer man kommunerne fra centralt hold fra regeringen, så de ikke lige pludselig får idéer om at hæve skatten, der jo vil være skidt for virksomhederne på en måde. Jamen, altså det er jo det. Altså, hvordan kontrollerer du kommunerne? Så du får demonteret det kommunale selvstyre. Og der er budgetloven bare central. Og der skal også siges, at den her økonomiske straf, der jo så ligger fra regeringen på kommunerne, det er jo, så vidt jeg har forstået, en kollektiv straf. Så det er for alle kommunerne, hvilket giver regeringen jo en sådan behagelig afstand til at sige sådan, nej, men altså, det er ikke fordi, vi straffer jeres kommune. Det er jo, I skal jo selv finde ud af, hvordan I indbyrdes i kommunerne, sådan så kommunerne ligesom kan sidde og holde hinanden i ørerne. Og så indgår man en fælles aftale med kommunernes landsforening. Altså, det der, jeg ved godt, hvad det er, det er mafia-metoder. Det er basically det er. Det er, gør som vi siger, eller også så kommer du med ud bagved. Altså, det er jo altså, det er sådan lidt at holde det til gidsler og sige, enten så gør I som vi siger, eller også så straffer vi jer. Ja, altså, og det er vildt, og jeg synes egentlig også, det er vildt, at jeg alligevel, altså sådan, som jeg egentlig også har siddet i politik i mange år, det er ikke rigtig noget, der bliver talt om sådan i hvert fald ikke, jeg ved ikke, om jeg bare har nej, men altså har glædet ud om det helt tilfældigt. Nej, men man kan sige, det er jo sådan, og man binder den ofte sammen med det famøse skattestop, hvor man heller ikke som kommune kan få lov til at hæve. Altså et af budgetloven, der lægger grænser for, hvor mange penge kan man bruge på velfærd. Men man lægger samtidig også en grænse ind, der siger, der er grænser for, hvor mange penge I må bruge, I må hæve ind i skat. Fordi at vi har lagt en skatteloft ind. Det var den gamle VK-regering, der fandt på det. Og der er det lidt samme koncept. Det er, hvis du nu skulle finde på at hæve skatten i din kommune, så er der straf. Og skatten må ikke stige mere kollektivt over hele linjen, så hvis en kommune gør det, så er der en anden kommune, der skal sætte det ned, og ellers er der straf. Og særligt din egen kommune, hvis du skulle være den, der havde gjort det, så er der hård straf. Men hvis du sætter den ned, skatten, så er der ikke nogen, der er ked af det. Og det var jo, man kan sige, det var jo sådan noget sidste budgetforlig, hvor på Københavns Kommune,
besluttede man sig for at sætte skatten ned, fordi at så frigav man, var argumentet for Enhedslisten, og faktisk hvad kan man sige, hvis man accepterer præmissen, at regeringen bare har lov til at styre med sådan nogle mafiametoder, så er det rigtigt nok, at hvis man sætter skatteprocenten ned i København, så kan man hæve skatteprocenten andre steder og bruge flere penge der. Men man ligger også under for regeringens mafiametoder. Ja, det gør man. Altså, det synes jeg egentlig godt kunne blive talt. Jeg har det også lidt i en måske lidt drømmeverden, så kunne jeg virkelig godt tænke mig, at alle kommuner, de bare tænkt, fuck dem, vi bruger flere penge på velfærd, vi hæver skatten, vi siger fuck jer til regeringens mafia-metoder, og så hvis I vil straffe os, så må vi bare prøve på det, men du får eddermemer en pissevred befolkning, ikke? Jo, eller undskyld, bare en lokalpolitiker, der har røvnok i bukserne til, når straffen så kommer, og journalisterne de spørger, så siger, jamen jeg synes da, som vælger, du skal ringe over til Mette Frederiksen og høre, hvad hun har gang i. Hvorfor hun mener, at velfærden hvorfor Vejle Kommune skal skæres, eller hvor end man gør det hen. Altså, at der er nogle politikere, der har mod til at pege pilen derhen, hvor det er. På dem, der rent faktisk er dukkeførende af det her. Eller sådan, frem for bare at sige, det underlægger vi os. Ja. Det ser jeg fandme gerne. Ved du hvad? Det må vi se på. Det kan godt være, at det skal lave næste uge. Ja, fordi du stiller, Tube, du er jo, Fate, du er jo spidskandidat til kommunalvalget i Vejle. Hvis man kender os jo lidt, så vi stiller jo op for Kommunistisk Parti, som vi også gør i Aarhus. Vi gør det jo så bare i Vejle. Og jeg er spidskandidat, og... Hvordan har det været at lave valgkamp lokalt? Altså, du har været ude til sindssygt mange debatter. Ja, sindssygt mange. Jeg har været ude til en håndfuld i hvert fald. Men også en masse sådan, interviews, og har prøvet en masse. Jeg synes, jeg har lært helt vildt meget. Altså sådan, jeg var til min første debat på P4, hvor Dan Arlev næsten vil give mig tæsk. Glad for det, hun har i Give. Jeg ville være glad, hvis jeg boede i Give. Det er en dejlig by, og det er ikke, at jeg skal slå på kommunisterne. Det har jeg lyst til af mange andre årsager, men ikke lige her. Men, det skal ikke ske i det her program. Nej, det kommer ikke til at ske. Det er jo ikke fysisk, jeg mener, for du er meget mindre end mig. Men det der med... Siden har jeg fået bodyguards. Dan Arlev er den spidskandidaten for de konservative, for de folk, der simpelthen ikke er i Vejle. Han synes, det er meget interessant, at der er kommet kommunister i Vejle. Kommunister i Vejle, og han formulerer sig altid ret sjovt omkring det. Men fra det, hvor jeg altså sådan næsten skældende har prøvet at få 2 sætninger ud i radioen, til at jeg altså sagtens skal sidde til en debat og have ro på og debattere med andre folk på bare nogle uger. Altså sådan, det er knap og en måned, hvor jeg virkelig har udviklet mig meget altså simpelthen til at kunne tale foran mennesker, som jeg egentlig ikke har været god til før. Men jeg tænker også, det er noget af den del, som vi ikke, altså som, når du bliver en del af den yderste venstrefløj, så får du ligesom en afrettet uddannelse. Altså, du lærer sgu at lave nogle ting. Du lærer at lave aktioner, du lærer, hvordan du maler et banner, hvordan holder jeg et møde, hvordan arrangerer jeg en demonstration, hvordan hænger jeg klistermærker op, hvordan laver jeg alle mulige sindssygt seje ting. Men det, som vi kvæg, at vi oftest er antiparlamentariske og sjældent synes, at det er så spændende her, så er det ikke så tit, at folk de sådan bliver rigtig gode til det her med at tage en debat. Altså, hvordan er det, når man skal tage en paneldebat? Fordi altså, de 10 år har vi synes, Enhedslisten har været mere eller mindre uinteressant. Fordi man har haft en følelse af, at de løftede længere og længere mod højre, og flere folk har haft en følelse af, det, altså, Enhedslisten er alligevel ikke revolutionært mere. Og når man bliver inviteret ud, så er det jo ofte som, i hvert fald som, altså i SUF-sammenhæng, så er det oftest som repræsentant for Enhedslisten, ikke? Som en ung repræsentant for Enhedslisten. Og vi har bare ikke gjort det nok. Altså, men det er jo også, og det er jo forståeligt nok, fordi det er eddermame også surt at skulle sidde og forsvare nogle holdninger, man sådan set ikke rigtig er enig i. Men altså, men også selv indenfor, altså sådan, så sent som i dag, så har jeg været til en debat, hvor at en egentlig meget velmenende kandidat fra Socialdemokratiet blev konfronteret med, at Socialdemokratiets regeringslinje er helt fucked, altså super racistisk, og der var jo bare en, der ligesom gik op og gik ind, altså en af de andre debattører,
der gik op og fandt første og bedste post på der skal Facebook. man skal ikke lede længe, det er bare post nummer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og jeg havde sgu lidt ondt af ham fra Socialdemokratiet, der skulle sidde og være genstand til det. Men jeg synes også, at det var på sin plads, at man ligesom siger, at det var så også lige, altså det var så i integrationsrådet, hvor man lige præcis sidder foran mennesker, som jo, altså hvor som det her bliver ramt af den racisme, som Socialdemokratiet fører. Ja, altså, og det, altså, der så sidder et helt panel af alle mulige partier, som egentlig repræsenterer nogle folketingsfolk, der er super racistiske. Ja, og så sidder og stadig skulle sige, ej, det er så godt med integration, og stadig, ikke? Altså, det klinger hult. Det er sådan, det er fisen hornlygt, synes jeg nogle gange. Ja, altså, det er. Du siger, hvad de folk, du sidder overfor, gerne vil høre. Ja, præcis. Og det har faktisk, det er sådan lidt skyggesiden af, jeg synes, det var super spændende og sjovt at være til debatter, men jeg mister virkelig troen på vores demokrati for hver eneste debat, jeg er til. Altså, det må jeg sige, jeg gør lidt. Fordi, altså, og jeg ved også godt, at der er selvfølgelig forskel på, hvordan man kører politik i kommunalt, og hvordan man gør det i regeringen. Men jeg føler også bare, at hver eneste ord, der kommer ud af langt de fleste politikers mund, er ikke noget, jeg stoler på, fordi bullshit. Det er fucking bullshit, og fordi at jeg ved, at ovenfra, så er der også en linje, der virkelig skal igennem det, og jeg ved, at det ved jeg nu, at der jo så også er sådan nogle mafia-metoder, der altså sådan, men jeg har det også lidt selv sådan, at jeg kan stå og sige sådan, vi skal bare hæve skatten, men at jeg i virkeligheden godt ved, at jeg ikke kommer til at være den, der kommer til at gøre det, fordi det... Men realiteten er jo, og det synes jeg er centralt. Left cam died. Det synes jeg jo er... Skal vi bare køre den ud, eller? Ja, det bliver vi vel nødt til. Jeg kan ikke have dem begge i. Det er indført. Nej, men det jeg jo sådan set også synes er centralt i det her, det er, at vores, altså, rummet for politisk handling, i hvilken du kan gøre noget, eller forandre noget, er smallere og smallere. Altså, der er så, rummet er skrumpet så meget, så at det hele, det handler om 1 million mere, eller 1 million mindre. Altså, rummet for politisk forandring er blevet minimalt, fordi det hele, det handler om, hvordan, altså, det handler om alt det politik, du ikke kan føre. Det handler om alle de ting, som det private erhvervsliv dikterer, ikke? Altså, vi kan ikke længere føre, at vi vil have den her kvalitet i ældreplejen, eller den her kvalitet i vores, altså i de kommunale service, fordi alt det er udliciteret til private virksomheder. Så hele rummet for, at vi selv kan beslutte for serviceniveauet i de her forskellige steder, det kan vi ikke længere, fordi det er udliciteret på mangeårskontrakter. Altså, og i det her rum, der bare bliver smallere og smallere og smallere for, hvad der kan andre, der kan jeg godt forstå, at vi tænker, hvad fuck, demokratiet, det bliver jo et skindemokrati. Det bliver ligegyldigt, fordi alle beslutningerne er truffet andre steder. Ja, præcis. Og altså sådan, det er jo virkelig... Jamen, det er jo bare altså sådan en masse egentlig meget godtroende mennesker, som virkelig gerne vil lave forandring, men sidder bare og lægger mindre budgetter, som ikke rigtig fører nogen vejen. Altså. Jo, hvis man kan sige, altså selv hvis du sidder i Folketinget, selv hvis du sidder i regeringspartiet for Socialdemokratiet, så bliver du alligevel bare kaldt ind på Mettes kontor, hvor der sidder 3 medierådgivere, og så får du stukket talepapir i hånden og får sagt, nu skal I høre her, vi afskaffer Stor Bededag, du skal gå ud og forsvare det, du skal komme med de her talking points. Altså selv hvis du, ikke bare hvis du melder ind i et parti, eller bliver en del af kommunalbestyrelsen, selv hvis du får en del af fucking Folketinget, så får du stadigvæk bare talking points for at vide, gå ud i pressen og forsvare den her politik. Altså, det er jo så sindssygt en politik, der bare centrerer sig, en magtpolitik, centrerer sig på færre og færre folk. Ja. Altså, og så får du partier som Danmarksdemokraterne, der jo basically bare er Inger Støjberg. Og så... de hedder jo faktisk Danmarksdemokraterne, streg Inger Støjberg. Ja, hvad skal et politisk parti med medlemmer, når man bare kan få kendt sig? Altså, ja. når du bare kan drive det igennem på det. Jeg kan også sige, at jeg har også været til en debat, hvor repræsentanten fra, eller kandidaten fra Danmarksdemokraterne startede med egentlig at næsten præsentere Inger Støjberg for sig selv, ikke? Ja, altså sådan, det er bare, det er bare interessant. Men vi kan også være ærlige, Tube. Det er jo nyt setup, og det ene kamera er gået. Og vi har den tekniske. Det er ikke helt færdigt. Så selvom vi lovede i starten, at vi også kunne komme ind på blokaden, så tror jeg simpelthen, det bliver nødt til at være næste gang.
Nu har vi også jappet virkelig lang tid omkring Enhedslisten og alt muligt andet. Allerede et langt afsnit. Hold da, nu kører det også derovre. Jamen, det må vist være et tegn. Nu har vi virkelig også jappet længe om Enhedslisten og alt muligt andet. Men... Og ved du hvad, jeg synes også, det er også fordi, vi er ivrige efter at komme i gang igen, ikke? Jo, jeg kan godt mærke vi vil så gerne snakke. Så jeg tænker, vi bare siger tak for den her gang, og vi glæder os til, at vi er med, og er glade for, at I har givet at kigge med, eller lytte med. Og god dag derude. No, that's a perfect. Nu gik midterkameraet også ud, så vi ser rød front herfra, og vi ses næste gang. Yep.